Historien om John. John er en dreng, der bor hos sin far, mor, storesøster og storebror. Og der har de jo så egentlig meget godt. John går i 9. klasse. Han har en masse gode venner, og de ved alle sammen, hvad de skal efter 9. klasse. Men hvad skal John vælge? Tænke. Erhvervsuddannelse, STX, HTX, HHX, 10. klasse eller HF. John får ondt i hovedet af at tænke på alle de ting. Hans mor er advokat, Johns far er professor, hans bror er chef i Aldi, og hans søster er pornomodel. Det er jo så fint nok. John vil ikke ende som sine søskende. Han vil nemlig kun blive rig og berømt. Men hvordan skal John opnå sin drøm? John gik hjem med et bedrøvet blik. John går forbi et gymnasium. Han ser gymnasieeleverne, og hvor glade og tilfredse de er. John møder gymnasiets lærer, Tue. Hej, mit navn det er Tue, og jeg er filosofilærer her på gymnasiet. Du ligner en, som er god til at filosofere over store ting her i livet. Hvor gammel er du, min ven? Jeg går i 9. Jamen, så er stedet her lige noget for dig. Kunne du tænke dig at starte? Det ville John egentlig ikke, men hvis han skulle blive rig og kendt, så blev han nok nødt til det. John skyndte sig hjem for at skrive en ansøgning. Jeg synes, Johns forældre var en rigtig god idé. Det er bare så dejligt, at du ikke længere tænker så dumt. Du bliver en stor mand en dag. Ja, det tror jeg skam på. Tiden gik hurtigt, og John skulle starte på gymnasium. Men gymnasielivet var ikke lige John. Tue, han var belastende, og John interesserede sig ikke for enten filosofi, tysk, engelsk, matematik, fysik. Det eneste, han kunne lide, var idræt. Men sådan var det ikke på gymnasiet. John måtte bare indse, at han ikke havde undersøgt mulighederne grundigt nok. Han besluttede sig for at droppe ud, selvom mor og far ikke syntes, det var en særlig god idé. Alle undtagen Johns søster mente, at John skulle prøve HTX. De mente, det var lige noget for ham og vejen til det perfekte liv. Men Johns søster mente, at han burde lytte til sit hjerte. Johns forældre pressede ham til. Efter blot 3 måneder blev John smidt ud af HTX. Det var på grund af hans høje fravær. Han havde næsten ikke været i skole. Men John måtte finde på noget andet, fordi ellers ville kommunen tage hans børnepenge, og så ville mor og far blive kede af det. Sikke noget møg, synes John. Hey John, jeg har skaffet dig et job i Aldi. Så er det nu, bro. Men John slog hånden i bordet. Han ville lytte til sit hjerte, som hans søster havde sagt. Aldi? Nej. Nu slog John for alvor hånden i bordet. Nej! Jamen John skulle da på en erhvervsuddannelse som tømrer. John var rigtig glad for sit valg, selvom han både havde gået på HTX og STX, og han ikke var blevet berømt. Så selvom John var frafaldet 2 steder, så endte alt sammen alligevel godt.